Goddag, mit navn er Adam, og jeg vil gerne forklare i den her video lidt om Keplers anden lov, og så vil jeg også lidt forklare om noget andet. Men det vi starter med, det er med det her program, så vil jeg vise, hvad for en planet, der har den mest cirkulære bane. Om bane, så er det den her ude her, så der er solen herinde, og så er en planet herude. Den her bane, det er også kaldet en ellipsebane, og det er ligesom den bane, vi kører rundt om solen. Og den planet, I kan se her, det er Venus. Og ved at trykke på nogle af de her ned, så kan man sådan se, hvad intensiteten er. Og på Venus, der er den 0. Og de her planeter, så er Venus, har den mest cirkulære, så den er helt cirkel, for den har intensiteten 0. Så den kommer slet ikke i nærheden af. Den kører samme hele vejen rundt. Helt perfekt cirkel. Yes. Og den mindst cirkulære bane, det er Pluto, som er en dværgplanet. Den har en på 0,25, hvor den kommer helt herop. Man går med fart på, og så kommer den tilbage igen. Ja. Og så er der den tredje spørgsmål. Hvor stor er sensiteten for en komet i forhold til en planet? Og hvis man tager sådan en som Mars, som har en på 0,1, så har en komet 8 gange, sensiteten 8 gange større end Mars. Og hvis man tager sådan en som Jorden, hvor vi bor, så er den 40 gange større end Jordens. Så det er jo pænt meget. Du kan også se kometen her, hvor den kommer rimelig hurtigt ind, så forbi Jorden rimelig hurtigt. Ja. Så vil vi prøve her ved at tage Jorden. Så sætter vi den her op med sensiteten til 4. Og hvad bliver det for langt? Yes, så skal vi lige prøve at go. Ja, så vil jeg lige prøve at lade den køre en omgang, og så kan jeg lige forklare lidt imens. Ja, så når jeg har lavet den her, så skal jeg så måle, eller jeg har målt herfra, eller her, inden for midten af solen, ud til midten af jorden, når den er hævet. Altså bare til den her streg der, og så ind til midten af solen. Det er det længste stykke, det er når jorden er længst væk fra solen, og så er målt den her til der, og det er når jorden er tættest på solen. Og der hvor den er længst væk, der har jeg målt den til at være 42 mm. Og der hvor den tættest på, er den målt den til at være omkring cirka 15 mm. Jeg tror nej, 12 mm. Ja, det passer bedre. 12 mm, yes. Ja, og så så har jeg målt her det her trekanter her, som er de der intervaller, tidsintervallerne. Jeg kan lige sætte det i gang igen. Du kan se, at den kører hele vejen rundt. Der kan man se alle de der trekanter. Der er så målt grundlinjen, sådan en trekant, og den så er hævet for, og så når den er derude for. Ja, det er noget så ikke lige sådan næste gang. Ja, men når den er ud fra her, hvor man måler her, så har jeg målt den her. Og den har så fået til at være 5 mm. Og herover har jeg fået den til at være 15 mm grundlinjen. Og det har jeg så ved at få alle de der ting, har jeg fundet ud af, hvad hastigheden er, når den kører rundt. Altså i de her stykker her, i de her intervaller. Når den for eksempel kommer herop, nu kan jeg lige prøve at stoppe den igen. Når den kommer det her stykke her, så er udregnet ved hjælp af den formel, der hedder hastighed lige med afstand divideret med tid, har jeg fundet ud af, fordi jeg har sagt 15 mm divideret med 3, fordi det er hastigheden, nej, afstanden er 15,
Ja, det jeg mente var selvfølgelig, afstanden herfra til hertil, den er 15 mm, og så fordi tiden herfra og interval, det har vi sat til at være 3, så er det 15 divideret med 3, og det giver så en hastighed på 5 mm i sekundet. Den er her, når den suser forbi her. Og så når den når over her til den anden side, lige den i gang. Når den når over til den anden side, så er det jo bare at sige de 5 divideret med 3, og det giver så 1,66666 et eller andet, og så 7. Og det er jo så millimeter i sekundet, hvor hurtigt den kører herover. Yes. Ja. Sammenhængen så i det her, det er jo så, at når den er tæt på, eller når den er langt fra, så er den ikke så hurtig, jorden, og når den er tæt på solen, så er den hurtigere. Altså, du kan se her, den bevæger sig hurtigere, når den er tæt på solen, og langsommere, når den er længere væk fra solen. Men den kommer stadig det samme stykke, og det er så det ved Keplers anden lov, med at hver af de her trekanter her, selvom de ikke er måske ens, så er de alle sammen i arealet lige store. Du kan se, den er måske ikke så, den her er måske ikke så, så lang som den her, men den er lidt bredere, og dermed har den større, eller har de samme areal. Selv den her store her, tykke her, til den lange her, de har de samme areal. Og det dobbelttjekkede jeg lige ved at sige, at ved den lange her, at den er 42 gange 5, og så divideret med 2, det giver så 105 kvadratmillimeter. Og det har så skrevet på den anden, og det har så 12 gange 15 divideret med 2, og det har så 90 kvadratmillimeter. Og det er jo så nogenlunde det samme, men det kan selvfølgelig ikke blive helt præcis, når man bruger sådan en lineal på en computer. Men det var sådan set det, jeg havde.